Nope. Shh, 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 shh. Jeg kan ikke høre noget. Det er viskegrej. Hvad er det her? De sidder sikkert nede ved døren. En del, En gang. Palace. Sygt, du har ham. Og pakken. Det er sindssygt. Han er lækket. GG my friends. GG, guys. Global! Jeg blev global! Jeg blev global! Follow Boosted global. Boosted global. Thank you. Boosted. Boosted. My You're team, boosted. fuck. Ja, Sorry guys. sorry. Jeg blev global gangene. Nej. Boosted globals. eBay, how much? How much? eBay. Baba. Game her. Det er global nu. Det er så nemt det her. Jeg er global, jeg gider ikke mere. Godnat. Vi ses, Laske. Tak for i dag. Nej, I går. Tak for i dag, ikke? Det gør I fucking ikke, det der ved mig. Vi skal have det, vi skal vinde. Nej, quit. Kom tilbage nu. Nå, så godt, ikke også? Drenge, lad nu være. Det var det. Tak for i dag. Det var en god dag. Ses igen i morgen, så spiller vi Good Face, ikke? Kom nu. Kom nu. Laskis pæk kan ikke blive stiv. Hold da kæft. Lille dilla, Jeg skal lige se Åh, det nej. her. du. Jo, Der matches. du. Der du. Goddag, 2 goddag, wins. goddag. En loss, og så har vi 2 wins her. Virk, hvorfor follow me? Fuck you. Oh, Win, det er ikke. win, Ja, det er godt for spilling. lose. Det er fandme Skal du have et overlæg, eller hvad? Hallo mate. Hallo quick. Quick.